Ja, hej Jyske Bank. Jeg ved godt, de her videoer, de er rigtig dårlige. Men jeg lover jer, jeg skal nok få lavet nogen med grøn skærm bagpå derhjemme, og så skal jeg nok fortælle sandheden om Jyske Bank og deres bedragerier. En ting er, at de laver bedrageri, men de laver dokumentfalsk og mandatsvig også, at det er ikke måden at drive bank på. Og så sørger man for at trække sagen og få det forældet, for at slippe for at betale pengene tilbage. Spørgsmålet er bare, om I har vundet her, eller I har tabt. I har muligvis vundet første kamp i byretten, og dommeren har sagt, at I kan beholde de penge, I har stjålet, fordi jeg skulle have opdaget, at I havde udsat mig for bedrageri noget før. Men det opdagede jeg desværre ikke, fordi I løg. I har løjet for ankenævnet, I har løjet for retten. I løg, at jeg har lånt nogle penge, som jeg aldrig har lånt, og så har I taget renter. Flere millioner kroner i renter af penge, jeg aldrig har lånt. I skulle skamme jer. Men I får den tilbage. Hej med jer.